Hej, og velkommen til næste video. I den her video vil jeg bare lave noget, hvad jeg forestiller mig at købe i år. Men det er med bladene fra sidste år, så det ender så nok. Men det er bare lige fra sidste år, hvad jeg så har forestillet mig at købe i år. Hvis det nu havde været de samme blade. Jeg forestiller mig at købe 2 pakker. Mini Quirk i hvert fald. Dem synes jeg er gode. 8 pakker. Normalt Quirkling Board. En par kæmpe Quirkling. Og så de der spinning quirkling, de er lidt dårlige, men det er sjovt nok at have dem. Så vil jeg have 8 pakker ground bloom flowers, og så en 3-4 pakker hexium, der vil jeg have dem fra en Nyborg. Og så måske det der sortiment. Jeg synes bare, der er ikke rigtig noget, der er værd i det for 130 kroner. Så synes jeg ikke lige, der er sådan helt færre priser. Okay, så de herovre, ja. Nej, det er ikke her. Herovre, der er så, jeg forestiller mig at købe ret meget de der mælkeværn. Ja, det er så til mange. Jeg synes, alle tre raketter, de er rimelig gode. Og så kun for 60 kroner, det er rimelig godt. En pakke Athen, og så 2 pakker flammen. Men det er nærmest fordi, det der låg, der sidder på, hvis du tager det af, og så en mini-quaking, og vender med lunden ned af i krudtet. Så når den flyver op, så springer den fast op med det. Så det er rimelig nice. Det var lige, hvad jeg forestillede mig her fra T-handen. Og så går vi til Harald Nyborg-bladet. I Harald Nyborg, der er det i hvert fald 100, jeg skal have Grand Cru XO. Det er simpelthen raketter. Der er simpelthen 18 raketter, og virker, det er jo ikke de største, men stadig, det er bare fedt. På anden side, der er heller ikke rigtig noget. Ja, jeg har lidt tænkt på at købe det der Rømø batterisortiment, men jeg ved ikke helt, om det egentlig er pengene værd. Ja, 100. Jeg skal også have en pakke stævnsklint. Og dem er næsten 100 på, der kommer igen i år. Der er ikke så meget. Deres julensortiment, det synes jeg godt nok ikke. Det er ikke UF overhovedet. Det er godt nok ikke det der. Nå ja, så kommer vi så til deres gode ting. Der er sexhild til, men jeg satte på, at de er med prop igen i år. Fordi 25 kroner for en kasse nærmest med 200 stykker i med prop, det kan simpelthen ikke blive bedre. Så hvis de kommer, så skal jeg have 3 eller 4 pakker i dem. Det bliver man simpelthen nødt til. Okay, det, jeg tror ikke, der er andet, jeg skal have, men jeg kigger lige igennem det alligevel. Hvad der? Om der er noget ret spændende? Nej. Jeg tror ikke, der er mere. Nej. Det var det for den her video, hvor jeg forestillede mig at købe. Jeg ved det selvfølgelig ikke endnu, og det her er om i de gamle blade, men tak for, at I så med i den her video. Ses i næste video. Hej.